Nå, Miss Candy Floss. Hej, Christina. Hej. Altså, vi har lige fået den her skønhed ind på Miss Candy Floss. Ja. Som jo er det, der hedder en vikkelkjole. Ja. Prøv lige at vende om en gang. Ah, men den er jo helt vildt fyldt med detaljer. Vi starter lige her på neden, hvor I kan se, der er en lille plissé detalje. Og så har den en lille ærme, og vend om igen. Oppe i brystet kan du se, der er en flot krave. Og en flot, hvad kan man sige, en V-udskæring. Ja, ja. Ja, på ærmet her har vi også et lille V, der går op, og et lille bælte, der hører med. Er der lommerkat? Skal vi finde den? Det er der. Det er der. Ja, her, ja. Den fremhæver bare figuren på den allerskønneste vis. Hvad farve vil du sige, der er i? Jamen, der er... Se, vi kan finde... Der er lilla, og så er der mørkeblå. Ja. Og der er lidt gråt i, ikke? Og så er der lidt lyseblåt i. Den chancerer fint. Den har mange farver. Ja, den kan have mange ting, den her kjole her. Ja, til mange lejligheder. Og den er også meget blød. Den er virkelig, virkelig, virkelig lækker kvalitet. Altså, Miss Candy Floss laver kun. Jamen, det har hun gjort ekstra godt den her gang. Virkelig, det vil jeg godt sige. Lækre ting. Det her, det er kjolen for kenderne. Ja, jamen, okay? Den er virkelig lækker herpå. Ja. Så ja. Ja. Og du har en lille betager på, der passer til i lille. Vi må lige se dig rundt igen. Ja, den er så flot. Ja. 8,99, så er den her skønhed din. Ja. Ja. Vi ses hos lille Malene. Det gør vi i hvert fald. Hej hej.